Hej alle sammen og velkommen til den her video. Den her video, det er en get ready with me chit-chat kind of thing. Jeg har ikke helt besluttet mig for, hvad det er. Jeg tænker bare en get ready with me, hvor jeg sidder og taler til jer. Og taler og lægger makeup og gør mig klar og sådan nogle ting. Men det jeg så skal i dag, det er, at jeg skal ud og shoppe med min mor. Fordi at jeg skal til akupunktur, og det er sådan noget, hvor du får nål i kroppen. Og det skal jeg, fordi jeg har allergi. Og både min mor og lillebror har fået en masse akupunktur mod deres allergi og næsten fået det til at gå væk. Og jeg har allergi for hvad? 4-5 ting, så jeg tænker også, det vil være lækkert for mig at prøve det her af, selvom det ikke er det rareste at lægge de der nål. Men så til vi i hvert fald ud og spiser og shopper og sådan nogle ting bagefter. Så jeg tænker, at den her makeup jeg skal have på nu, det skal være sådan rimelig basic-agtigt. Det skal være noget, der komplementerer mit ansigt godt, fordi en ting, jeg synes, der er rigtig lækkert, når jeg skal på tøj, det er, at hvis min makeup ser godt ud, men ikke sådan totalt overdrevet, så det er bare sådan, så den komplementerer mig, fordi så er det lidt lettere at købe tøj, ligesom jeg har også taget sådan noget totalt let aftageligt tøj på, så jeg bare lige hurtigt kan skifte og prøve tøj, fordi jeg håber, at jeg kan finde nogle masse lækre ting, så jeg kan lave et forhold til jer senere. Lad os komme i gang med min makeup. Okay, jeg starter med at bruge min concealer fra MAC, min Mineralize Concealer i N15, tror jeg det er. Jeg putter lige lidt af det ovenpå min øjenlåg som en primer til øjenskygge, fordi jeg skal have lidt øjenskygge på. Så tænker jeg, at jeg tager min beauty blender og lige blender det ud. Og jeg bliver altså helt blind, når jeg har brugt den op i øjnene. Så tænker jeg, at jeg tager en neutral farve dernede fra min In The Mood palette fra W7. Der er en rimelig neutral en. Jeg tror, det bliver Wink. Den er sådan lidt brune, den kan jeg godt lide. Den ligger rimelig godt på øjenlåget, selvom at den er måske lidt mørk i det, men jeg synes, at den komplementerer sådan øjenområdet sådan okay. Jeg tænker lige, at jeg også tager den her, som hedder Oops, og lige putter den lidt herop omkring herop. Den er lige lidt lysere, og den vil vi gerne have her omkring brynene og derinde. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Jeg er ikke sådan, der ved, hvad stederne hedder. Jeg gør det bare. Jeg bliver afsløret, hvor dårlig jeg er til makeup. Så tænker jeg, at jeg skal have lidt dybde, fordi en smule dybde, det er altid godt, synes jeg. Så jeg tager min brune farve her, som hedder Katie, og den putter jeg bare en lille smule på min børste her, og så lige der en... Det var sgu ikke meget. Wow. Nå, au, for helvede, mine fingre så fast på mig. Så tager jeg min blender, og så blender jeg det ud i mit øjenlåg. Yes, og det er selvfølgelig ikke en særlig tydelig øjenmakeup. Den er rimelig sart, og man ser den sgu næsten ikke. Men jeg kan godt lide den, fordi den skaber lige lidt mere farveagtig, så det er bare sådan en helt nude øjenlåg. Så går jeg videre til min primer her. Det er faktisk den første primer, jeg nogensinde har, men den er fra Youngblood, og det er uden alt muligt cruelty free, står der også. Så det er sådan, så tager bare et dryp. Og fordeler godt i hele ansigtet med min lille hånd. Nu bliver jeg sådan helt blød, også de fingre, jeg bruger. Det bliver sådan helt silkeblød, når jeg bruger den her. Det er virkelig underligt. Skulle det ikke være fordelt rigtig godt. Så tager jeg igen min Mineralize Concealer i NC15. Og så er det, jeg begynder med highlighting. Og jeg er en highlighter girl. Jeg ved ikke, hvor meget jeg er, men... Jeg tegner i hvert fald trekanter her under øjnene, fordi det har jeg hørt og set så mange andre herinde gøre. Jeg tror sgu aldrig, jeg vidste noget som helst om makeup, hvis jeg ikke havde set mit YouTube-video. Nå, jeg tegner trekanter her på min. Wow, flot trekant. Og så... Jeg synes faktisk, den er okay, den her concealer. Jeg tror bare, at jeg skal have prøvet mig en anden. Men jeg ved bare ikke, hvilken. Altså, jeg kan godt tænke mig en, der dækker lidt mere, fordi jeg er sådan set glad for farven. Den passer rigtig godt til mig her om vinteren, når jeg er lidt bleg. Wow, nogle flotte trekanter. Hold kæft, de lever. Nå, så tager jeg også lige sådan heroppe i mod panden. Det skaber sådan en god balance. Og vi tegner en streg hele vejen ned her gennem min næse. Jeg er virkelig dårlig til at tegne lige. Hold nu kæft, mand. Det er jeg ikke særlig god til. Tegner også lige her. Og her. Yes. Og så får man også lidt på min hage her. Da. Og så er der en ting, jeg er glad for, det er at putte det her under. Fordi så når man putter
en bronzer på, som jeg selvfølgelig gør, så bliver det sådan lidt mere kontrastfuldt, og ens bronzer skinner virkelig meget igennem, og det kan vi jo godt lide. Så vil jeg lige at påføre det her under og highlight det, så bliver det bare mega super godt. Nu skulle jeg være ready to beauty blend, så jeg tager en beauty blender, og så blender jeg bare. Når jeg gør her med mine øjne, så starter jeg udefra og går indad. Sådan, det var så min highlighting. Og så lægger jeg så min Jane Arendelle puder ovenpå, og det er i farven Radiant. Men jeg skal faktisk ind til Jane Arendelle i dag og prøve at finde mig en ny farve puder, fordi jeg har fundet, at den her der med peach undertone, og jeg er en gullig undertone. Det kan du se på din blodere for det meste. Hvis de er grønlige, så er du gul, og hvis de er blålige, så er du lyserød. Og jeg har også forsøgt mig med min mors puder, som er Golden Glow, og det er en mørkere farve, men med gule undertoner, og den klæder mig meget bedre, end den her gør. Så derfor skal jeg så prøve at se, om jeg kan finde en, der matcher farven op på den her, som så er med gule undertoner, fordi det klæder mig langt bedre. Og den er simpelthen så neutral, at du bare putter den over hele ansigtet, også der, hvor jeg lige har highlightet, fordi den holder rimelig godt på det, og den er rimelig neutral. Den falder bare ind i min hud, og den gør også, at highlighten måske ikke bliver lige så markant og voldsom at kigge på. Og så tænker jeg, at det er tid til noget bronzer, og det er også min Jane Arendelle, og jeg tror, jeg har fundet, at den er udgået, og det er rimelig nederen over, fordi jeg bruger altid den her, og jeg synes, det er den bedste bronzer, jeg nogensinde har brugt. Så jeg håber, at det her inden i den kan holde rimelig lang tid, fordi ellers så er jeg rimelig screwed. Men jeg starter i hvert fald med at lægge det ud på min kindben, og der kan man rimelig meget se, hvor ens ører her, det er, hvor man skal lægge det. Og cirka ud her til omkring øjenbrynet, så det ikke bliver for voldsomt. Og så kan jeg godt lide at lægge en lille smule her på siderne af min næse. Det er ikke meget, men det er bare lidt for at skabe en smallere effekt. Og så lægger jeg det op i hårbrænsen her. Og her på mine temples. Men når her, det så får man lidt det der bedre ansigtagtigt. Det ser måske lige lidt Frankenstein-agtigt ud med masser af farve. Så derfor bruger jeg blandt andet mine hænder til lige at blende dem ind i puderen. Men jeg bruger også lige min beauty blender, for den er også super til det. Så jeg lige får det blendt så godt, så jeg ikke ser sådan helt alt for glowy ud. Og det tænker jeg var fint, så nu går jeg i gang med mascara. Og der er også mange, der har spurgt, hvordan jeg lægger mascara, men jeg kan ikke forklare det. Jeg blinker det på en eller anden måde. Og så er det indre støv. Og så er det tid til brynene. Og jeg bruger to forskellige brynpensler. En fra H&M, som er sådan lidt mere rødlig tonet. Og en fra Gloss, som er lidt mere brunlig. Og så tager jeg den her, og så tager jeg sådan lige streg. Og så når jeg har fyldt dem ind igen, så børster jeg dem lige endnu en gang, så de bliver for farvede, og så de også lige kommer ud i deres flotte form igen. Og så mangler jeg egentlig bare noget til læberne, og der tager jeg bare min baby lips, som er meget så neutral, og jeg kan godt lide at have fugtede læber. Så ja, det var sådan set bare det, og så har jeg bare mit hår sådan her. Egentlig noget totalt basic makeup og basic hår og basic tøj, som altså er noget, som vil passe rigtig godt sammen med andre ting, som jeg ligesom kan se, hvordan det ser bedst ud på mig. Jeg vil selvfølgelig skrive, hvilke produkter jeg har brugt noget i beskrivelsen, og så tak fordi du så med, og så håber du har det rigtig godt.